Må jeg forære dig en body scrub? Køb for mere end 500 kroner inde på min hjemmeside. Så kan du smide en body scrub oven i kurven og bruge koden SOMMERBRUN. Så bliver scrubben gratis. Husk at pile eller scrubbe hele kroppen minimum en gang om ugen, så opnår du den mest dybe og fantastiske farve. God sommer!